Stof og Sy i Skanderborg. Vi er lidt morgenfriske i dag og byder til præsentation af Lana Grossas Handdyed kollektion. Og det er Handdyed kollektion nummer 2, vi skal kigge på i dag. En masse spændende garner, lavet med den teknik, hvor man flerfarver garnerne. Jeg er spændt på, om der er nogen hjemme, der følger os på det her tidspunkt, men ellers får I jo glæde af det, når I senere ser det på Facebook og YouTube. Kom endelig med spørgsmål undervejs, og I må gerne, hvis I er med nu allerede, lige skrive, hvor I sidder hen i landet. Det er altid sjovt for os at finde ud af, hvor vi har gæster med fra. Og herligt, hvis I har tid at være med nu. Her på denne her tid af dagen, så gør vi det ganske kort, fordi vi skal jo åbne butikken om kort tid. Og derfor så bliver det en live-præsentation af de forskellige garner i Handdyed-kollektionen. Så jeg starter ud, og god fornøjelse derhjemme, og spørg endelig ind undervejs. Hele Handdyed-kollektionen for Lana Grossa er bygget op over det her blad, som hedder Handdyed Collection 2. Og den består af forskellige kvaliteter, og vi starter simpelthen i det ene hjørne. Og den første kvalitet, jeg vil fortælle jer om, det er den her, der hedder Pima Fine. Og det, der gælder for alle handdyed garnerne, det er, at de ligger i fed, fordi de er blevet farvet på den måde, at de er slået ud og ligger i store fed, og så bliver de simpelthen håndfarvet. Det vil også sige sig sådan noget som indfarvninger. Det er der ikke den store sikkerhed i, fordi hver enkelt nøgle har sit eget indfarvningsnummer. Så der er en farve at gå efter, men indfarvninger er hver enkelt nøgle unik. Og det er jo også det, der er spændende ved de flerfarvede garner. Pima-bomulden her, som hedder Pima Fine, det er en 100% ren bomuld, strikket på pin 3,5 og 4. Og hvis man har lyst til at strikke en hel trøje i det her garn, så i en størrelse 38-40 går der cirka 4 nøgler. Der er en løbelængde på 340 meter på 100 gram. Og hvis I skal se, hvordan Pima Fine ser ud, når den er strikket op, så finder vi lige for eksempel denne her. Og der er også nogle rigtig søde sommertoppe. Og det vil sige, så selvom når man ser garnet på nøglet her, så ligner det, at det er et langt farveskift. Men det kommer altså som hurtige små prikker hele vejen igennem forløbet. Og hvis vi går videre til den næste kvalitet, så er vi over i den her, der hedder Cool Wool Lace. Og Cool Wool Lace er et rent uldgarn i merino uld. Og det løber 800 meter på de 100 gram. Også håndfarvet i nogle fantastisk flotte farver. Det er lige vores dørklokke, I kan høre, der ringer lidt her ved siden af. Her er nogle af de rigtig flotte farver i Cool Wool Lace, og det er altså en helt tynd merino uldgarn, som er strikket på pin mellem 2 og 3. Her går der 200 gram til en størrelse 38-40, det vil altså sige så to nøgler. For eksempel er denne her, som faktisk er hæklet, super skøn model. Den er hæklet, og den er hæklet i en kombination af de her tre forskellige farver. Så super farverig og sådan helt papegøjeagtigt. En anden spændende model er et super flot sjal. Og det er jo altså ultra let, selvom det er uld, så er den jo helt tynd. Det her smukke, smukke sjal. Fuldstændig florelet. Vi er ikke ude i noget med silkmohair og fnuller. Det er altså et helt glat uld, tynd uldgarn. Det man kalder for et lace. Sjalet var strikket i de her to farver.
Og endelig kom med kommentarer, hvis I har spørgsmål til nogle af kvaliteterne. Næste kvalitet er Alora. Og det er faktisk den, jeg har på. Alora er jo et garn, vi har kørt i en sæson i ensfarvet, som er en blanding af bomuld og alpaka. Det er 76% bomuld og 14% merinould og 10% alpaka. Her har jeg strikket ankerstrøje. Det passer ikke. Her har Lone strikket ankerstrøje fra Petit Knit i den her Alora-kvalitet. Og det er altså en super let kvalitet. Den findes så i to udgaver i flerfarvet. Enten som her, hvor den har de prikkede farveskift, hvis man kan kalde det sådan. Og så denne her, som er meleret, som altså kommer med et udtryk, der er meleret. Og nu viser jeg jer nogle modeller. Og faktisk er flere modellerne i bladet strikket op i to udgaver, så man ligesom har en fornemmelse af, hvordan ser den ud i ensfarvet, og hvordan ser den ud i, eller i meleret, og hvordan ser den ud i farvet. Her har vi den for eksempel i den mange farvede, altså den, der ligesom prikker lidt. Og den samme kommer her i den melange udgave. Så hvis ikke man er sådan helt vild med det der lidt ukontrollerbare farveskift, så findes de altså, hvor de er lidt mere rolige. Den her synes jeg også er super smart. Og det er altså Alora Hand Dyed. Næste kvalitet er Zeta Cotone. Denne her. Og Zeta Cotone, hvis nogen af jer kan oversætte, så er det jo en blanding af silke og bomuld. Vi kender faktisk kvaliteten i forvejen, fordi vi igen har den i en almindelig unifarvet, altså ensfarvet kvalitet. Og der hedder den Landlust Sommersejde. Landlust er et mærke i Tyskland, som får lov at få deres egne navne på Lanagrossas panderoler. Og derfor hedder den her Landlust Sommersejde. Når så Lanagrossa skal lave det i en hand-dyed kvalitet, så er de nødt til at kalde den lidt noget andet, og derfor hedder den Zeta Cotone. Så hvis du allerede har stiftet bekendtskab med Sommersejde, det er lige morgen, tusind her, der kriller, så er det altså samme type, der er her i Zeta Cotone. Her er vi også over i 100 gram. 100 gram. Og det er jo fordi, at de her flere farver kommer bedst til udtryk i større nøgler. 340 meter har vi på Zeta Cotone. Og den er også i nogle skønne, skønne farver. Både noget med goddag i, og noget, der sådan er mere tone, virkelig smukke. Og der er den her, der bare er bærfarvet, rigtig flot i sådan helt fra næsten orange over i hindbær og pink. Og så kommer der lige lidt drikkelse fra. Tak for det, Lone. Zeta Cotone, nu skal jeg vise jer en model, der er strikket op i den. Der er mange fine modeller. Det kunne for eksempel være denne her rigtig søde sommertop. Vi har lige strikket denne her. Den er så strikket i vores ensfarvede udgave, som nu alligevel også melerer en lille smule. Og det er altså den, der hedder Landlust Sommersejde. Men sådan er udtrykket i strikken i den her med silke og bomuld. Og den får altså lige lidt lækkert sådan en tyngde fra silken sammen med bomulden. Så en utrolig lækker kombination. Så har vi nogle strømpegarner i kollektionen. Og nu siger vi strømpegarner, men de kan sagtens bruges til bluser. Og trænger man til farve, så får man det altså her fuldstændig. Total pang på farverne. Og de er jo så altså farvet på den måde med det lyse, og så nogle områder, som er meget kraftigt farvet, og så de der lidt, jeg kalder det for salt og peber, når det sådan nister
ind i nøglet i den lyse ende. Det er vores mile wide kvalitet, og det vil sige, at det er den strømpegarn, vi kender rigtig godt, og har den i ensfarvet her. Og ensfarvet merino her i mile wide er fin at kombinere ind med den flerfarvede hand-dyed. Og det kunne for eksempel være scrunchies, og selvom jeg ikke er blevet klippet endnu og har corona-hår, så var det altså ikke langt nok til, at jeg kunne få sådan en her i håret. Så lige nu sidder den og pynter omkring mit ærme. Men der er mange fine udgaver af scrunchies her i bogen. Og ellers er der også for eksempel strikket et sjal. Her kommer den. Hvor det netop er kombineret med den flerfarvede og så den ensfarvede mile wide merino. Så rigtig mange spændende kombinationer. Det der er på strikkepindene lige i øjeblikket, det er et sjal her i Alora. Og det er altså den udgave, Alora var jo den, hvor der både er en flerfarvet og en meleret udgave. Og det er et sjal, som det her, det bliver toppen. Det kommer til at vende sådan her. Og altså kombineret i de to Alora-kvaliteter, som begge to er hand-dyed. Jeg viser jer lige sjalet her. Utrolig fine kombinationer, meget enkelt strikket, og man strikker det altså indfra og ud. Og de farver, der er brugt til den, jeg lige viste jer, det er de her to. Så en masse smukke muligheder i de her flerfarvede garner. Jeg kom lidt let forbi strømperne, strømpegarnet. I skal lige se billedet af de frække strømper heri. Sådan tager de sig ud, når de bliver strikket op i strømper. Og så må man godt, ligesom mig, have strømper på i sandalerne, når man har sådan nogle frække farver på. Så kom vi faktisk igennem forårsprogrammet i hand-dyed. Vi har kørt hand-dyed hen over vinteren, og der har vi også vinterkvaliteter. I kan se dem alle sammen inde på vores hjemmeside. For eksempel silk hair og cool wool og cool wool big er deriblandt. Og en anden ting er, hvis I ikke har prøvet at arbejde med hand-dyed kvaliteter og vil prøve det på en måde, hvor der for eksempel er lidt tilbud, så har vi en kvalitet, som vi skal vinke farvel til, og det er den, der hedder Unico. Det er denne her. Den er der 20% rabat på, og vi har for eksempel strikket denne her flotte bluse. I kan finde den ind under vores modeller på vores hjemmeside. Og det er igen en hand-dyed udgave. Og denne her kvalitet er en blanding af viskose og hør. Men den har vi altså tilbud på nu. Men som det altid er med tilbudsgarner, så går det jo altså stærkt med mængden. Så der skal man ikke tøve for længe. Jeg tror, jeg kom omkring... Nej, jeg skal lige huske en anden ting. Vi har faktisk været så heldige at få lov at låne en model af en af vores søde strikkekunder. Sonja har strikket den her flotte bluse og spurgt, om ikke vi havde lyst til at låne den. Vi er altid nervøs over at låne modeller, fordi der er desværre nogen, der har mange fingre, når de er herinde i butikken. Og det er bare uerstatteligt sådan en projekt, man har strikket. Men nu er den kommet på ginen, og den er blevet tøjet, og den er altså utrolig fin. Det er også flerfarvet garn, men her er det produceret flerfarvet. Det er ikke håndfarvet flerfarvet. Kombination af denne her, så der er det ensartet hele tiden. Når man køber nøglerne, så er der indfarvningsnummer på, og hver nøgle har samme type farveskift. Kombineret med denne her Alessi, og den model her ligger også ind under vores modeller. Vores modeller, der kan I finde alt omkring modellen. Den er i det nye lookbook-hæfte her. Så tak for det, Sonja. Vi er super glade for at låne modellen, og det er
klæder hende bare virkelig godt. Sjov effekt med, at striberne går på langs, og det kommer så af, at den er strikket fra ærme til ærme. Og hun strikker altså ligesom en strikkemaskine. Den er bare flot strikket. Jeg tror, det var alt for nu. Hvis ikke der popper nogle spørgsmål op, så... Jeg tror, jeg fanger de fleste. Der er noget strikkemaskine. Er det noget, du vil svare? Hvordan garnerne har det med strikkemaskine? Okay. Spørgsmål om, hvordan garnerne har i strikkemaskine. Og der simpelthen ligner jeg bare et spørgsmålstegn nu, for jeg har ingen erfaring med strikkemaskine. Det er i hvert fald helt tilbage fra 80'erne, den erfaring, jeg har. Så desværre kan jeg ikke udtale mig om, hvordan garnerne kører i strikkemaskinen. Jeg kunne forestille mig sådan en som Cool Wool Lace, som er en tynd, fin tråd, vil være rigtig god på strikkemaskinen. Men det er ud fra tanke og ikke erfaring. Og så er der en, der spørger, om de her forskellige hand-dye garner, de vil være gode som følgetråde. Ja, rigtig godt spørgsmål, om de også fungerer som følgetråde. Alle hand-dye garnerne vil være rigtig fine som følgetråde. Det er jo alle sammen forholdsvis tynde tråde. Og der var faktisk en af modellerne i bladet, hvor den er strikket sammen med silkmohair. Denne her. Så der er det netop en totrådet udgave, hvor der kører en ensfarvet silkmohair sammen med. Så garnerne kan også bruges som følgetråde. Ja, og ellers så tror jeg, at Lone har været vaks og svare på kommentarerne undervejs. Og Sonja siger velbekomme, den var sjov at strikke. Ah, det var godt. Hej Sonja. Hun siger velbekomme og siger, at den har været sjov at strikke. Det var herligt. Altid rart med noget feedback. Vi vil så gerne se, hvad I laver. Og vi har muligheden for at se det online, hvis I når. I måske bruger Facebook eller Instagram. Skriver snabelag, stof og sy, hvis I lægger et billede op. Jamen, så har vi muligheden for at få lov til at dele det, hvis I gerne vil det. Og det vil vi jo rigtig gerne. Det er nogle af de der måder, man kan hjælpe hinanden på, og I kan hjælpe med at holde den her butik i gang. Det er med at vise jeres flotte projekter. Og vi elsker det, og det gør alle pigerne hernede at se, hvad I har lavet. Tusind tak for denne her lille formiddags tæt-a-tæt, eller hvad man nu kalder det. Sådan en lille seance. Jeg glæder jer til at vise jer garnerne her i butikken. I kan se en hel masse om dem inde på stofogsy.dk. Rigtig god dag derude.